Jeg er komponist og tekstforfatter på den her musical her. Og jeg har valgt emnet, fordi jeg synes, det er virkelig spændende. Det er en fantastisk historie. Og det har været meget inspirerende og spændende for mig at skrive den her musical. Så nu håber jeg bare, at der er nogen derude, der har rigtig meget lyst til at være med. Og vi kan finde nogle rigtig gode typer til de forskellige roller. Og jeg er korleder, og jeg har fået lov at være med i det her fantastiske projekt med at lave en musical i kulturskolen her til efteråret, og det glæder jeg mig helt vildt til. Også fordi, at korets rolle er meget stor i den her musical, der er lavet rigtig flotte trestemmige arrangementer, som vi skal have lært, og derudover så indgår koret i forskellige rolleopsætninger, hvor koret er med og agerer ud over at synge, så agerer de også på scenen. Så jeg håber rigtig meget, at der er mange sangglade unge mennesker i Skanderborg, som har lyst til at være med os her. Kom glad. Det er mig, der er instruktør på den her musical. Vi holdt en audition i juni, hvor vi fik samlet en rigtig, rigtig god gruppe til den her musical. Men vi mangler stadigvæk nogle få roller, både sang og roller og nogle, der ikke har sang. Så det kunne være, at det lige var dig. Vi holder en ekstraordinær audition den 15. august. Så gå ind på kulturskolenskanderborg.dk/musical og læs lidt mere om projektet.